Grin Dan. Grin Dan. Grin Dan. Ej, jeg kan ikke mere. Lad nu være, jeg gider ikke. Du må ikke grine mere, Dan. Jeg skal ikke takkes. Dan, du må ikke grine mere. Kom, jeg skal bare ikke takkes. Hvad der var vildt ansigt, du laver den. Og i have. Åh, helvede. Dan, grin nu bare. Nej, jeg kan mere. Nej, okay. Jeg kan bare mere. Grin, siger det. Grin. Du vidster. Griner du visner? Du vidster. Nej, jeg kan bare mere. Det er mere. Jeg kan mere. Okay, mere. Hvad fanden er det, mere? Mere. Hvad er mere? Okay, jeg har gået vågen, nej da. Okay, jeg skal gå i bukken. Nej, da. Det var der potgrev det der, Dan. Det var noget potgrev. For helvede, Dan. Dan, den er potgrev det hele. Jeg skal gå ud og brække dig. Hvad var det for en lyd? I have. For helvede. Dan, koncentrer dig bare om at grine, mand. Nej, det kan jeg ikke. Jo. Jeg skal lige have en pause. For at drikke noget, så grine samtidig, så kommer du næsen på dig. Lad mig optage din have. Ja. Jeg opdager heller ikke. Nej, du kan sgu ej. Nej. Det er nok min, den her. Min telefon skal bare have lidt sol. I er bare vel smiljer. I var vel sige, ja. Okay, jeg skål. Okay, skål, gutter. Skål på, Dan. Grin, Dan, grin nu. Så er det ikke også der. Dan, du må ikke gå, Dan. Jeg kan ikke mere. Nej, det er ondt så.